Hey TV, jeg hygger mig for tiden, ikke? Candyland. Kvart over 12, post op ud på blokken, knæk. I det nye shit, tro mig, jeg er så fucking fresh. Gucci Aviators holder det så Top Gun. I de nye trainers, der er fløjet ind fra London. Og check de air bubbles, jeg kalder dem airbags. Det her er Skylines, du kan kalde dem Air Max. Nye sneakers hver uge i et halvt år. Det er nogen af 30.000, jo jeg gør det her for alvor. Slipper lidt for hver kasse, men det er helt i særklasse. Så der er en grund til, de kalder mig Mr. Air Max. Jeg prøvede at quit, men det shit kalder på mig. Og hvis du vil snakke om beats, må du have fået det gale nummer. Hvis du bare lige vil spørge om, hvad det koster at smage, for jeg lov min tandlæge, at jeg flosser hver dag. Så hvis du har 5 stacks, kan jeg love dig et track. Spørg omkring, der de ved, hvor jeg koger det crack. Helt nye fra baglager, bitch. White kicks, Nike Air Max Twins. Kalder dem white chicks. Spørg mig, hvor jeg har dem fra, når jeg blænder salen. Jeg kender en, der kender en, der stjal dem. Og de klæder min blues, der klæder min bukser, som der klæder min hu, der klæder mit crew. Er det en stil, som enhver kan få? Nej, for jeg er så cool, når jeg klæder mig på mig. Og jeg er så fresh efter en lang dag på gaden, som er lidt i en seng. Lige efter et bad, med nyvasket sengetøj, med da god mad og en dejlig blød dame ved siden af, serveret på et fad. Du ved hvad jeg snakker om, hvis ikke, så prøv det. Har du ikke penge til det, baby, så røv det. Tøjet fra Italien, min farve er fra Spanien, navnet fra Albanien, det dummer end Amalie. Paradise piger